Når man skal bogføre, er der én gylden regel, der altid skal overholdes. Reglen hedder det dobbeltbogholderiets princip og indebærer, at der altid debiteres og krediteres med lige store beløb. Der er som vist fire forskellige kategorier. Omkostninger, indtægter, aktiver og passiver. Der er tale om omkostninger, når du ryger penge ud af virksomheden til f.eks. lønninger, lokale omkostninger og driftsomkostninger. Omkostningerne er en debitor. Der er tale om en indtægt, når der kommer penge i kassen hos virksomheden. For eksempel renteindtægter og varesalg. Indtægter er en kreditsaldo. Der er tale om et aktiv, når der er noget, man har investeret i. Kort sagt pengebindinger. Biler, inventar og lignende er eksempler på aktiver. Aktiver er en debitsaldo. Der er tale om passiver, når virksomheden finansieres. Dermed er dette gæld. F.eks. egenkapital og varekreditorer. Passiver er en kreditsaldo. For dem, der har svært ved at huske rækkefølgen på de fire kategorier, kan man bruge denne huskeregel. OIAP. Og ikke andet pis. Omkostninger, indtægter, aktiver, passiver. Det, der står til venstre, er en debitsaldo, mens det, der står til højre, er en kreditsaldo. Vi vil nu gennemgå en række eksempler, bilag i en virksomhed. Vi tager dem fra en ende af. Eksempel 1. Ejeren indskyder kontant i forretningen 200 kr. Beløbet lægges i kassen. Vi skal derfor debitere 200 kr. I kassen, da kassen bliver større, når vi lægger 200 i kassen. Vi skal kreditere 200 på kapitalkontoen, da kapitalkontoen er et passiv, og gælden bliver større. Vi har eksempel 2. Der tages 175 fra kassen, og lægges i bankkontoen. Skal vi kreditere kassen med 175, da denne bliver mindre, og kassen er et aktiv. Modsat skal vi debitere banken med 175, da banken er et aktiv, altså en debitsaldo, og bankens beholdning øges. Ved eksempel 3, kontantsalg på 240, hvor beløbet er lagt i kassen. Skal vi debitere kassen med 240, da kassen er et aktiv, som forøges. Vi skal modsat kreditere, da varesalget er en indtægt, altså en kreditsaldo, og forøges. Ved eksempel 4. Udbetaling til varekreditorer på 125, hvor beløbet er overført fra banken. Varekreditorerne er et passiv, og gælden formindskes. Derfor skal man debitere med 125 i varekreditorer. Modsat krediterer man de 125 på banken, da banken formindskes. Ved eksempel 5, husleje på 15 er betalt kontant på kassen, skal vi debitere 15 under lokale omkostninger, da omkostningerne stiger. Modsat krediteres kassen med samme beløb, så denne er et aktiv.
Jeg tror, jeg forstod pointen. Nu har vi så bogført alle eksemplerne. Nu har vi så forstået bogføringens grundlæggende principper, og vi er enige om, hvordan man nu bogfører. Ah, now I understand! Man kan også bogføre på en anden måde. Det er sådan mere sådan her, og det kaldes en Steinbacher, men det vil jeg lære mere om i næste uge.